Jeg tror bedst, jeg kan forklare det ved at give et eksempel. I sidste uge, der var en af de andre kandidater, Åge, og jeg begge to til hver sit møde, vælgermøde, hvor vi deltog i panelet. Og det ene møde, som Åge var til, det var et, som BUPL har arrangeret om de pædagogiske forhold her. Ja. Og det jeg var til, det var et, som lærerkredsen har arrangeret om skoleforhold specielt. Og så gjorde vi det, at vi fik de i vores afdeling, de andre medlemmer, som sådan er interesserede og som kender til de to områder, de går jo meget ind over hinanden, til at mødes med os en aften, et par dage forinden, hvor vi så diskuterede på livet løs hele aftenen om alt omkring skole og institutioner. Og det gjorde jo, at vi begge to sådan følte os trygge i forhold til, at vi vidste, hvor vi stod, og hvor vi havde en klar politik, og hvor vi syntes, der var problemer i det. For eksempel den her nye skolelov, den vil utvivlsomt være en stor fare for, at pædagogerne og lærerne sådan fagligt, altså jeg mener ikke fagligt, men i forhold til deres fagforeninger, vil komme op og slås om, hvem der skal have flest timer. Og altså, hvordan vi forholder os til alle de ting. På den måde, så synes jeg, vi bliver klædt på til de der